Hallo sammen, jeg er The Danish Bacon Lover. Velkommen tilbage til mit tredje forsøg på at optage den her video. Jeg siger bare, lad os komme i gang. Jeg læser lige beskrivelsen allerførst. Having just completed a trip on the Island Line, you are now going to take passengers on the Isle of Wight Steam Railway, starting at Smallbrook Junction, drive the line all the way to Wootton. Og der var det der, jeg snakkede med den der extension fra Isle of Wight, den er man kan downloade på Steam Workshop. Den er kun 25 minutter, så videoen burde egentlig ikke være så lang. Men lad os starte. You're due to leave Smallbrook Junction at 15:11. The passengers are all very excited. But first, you must couple to the other end of the carriages as you will be pulling them to Wootton. Uncouple and use the loop to hit the train. Så ja, jeg ved ikke om det er helt normalt det der, men lad os komme i gang med med starttoget. Så skal vi lige afkoble de to vogne foran os. Okay. Så skal vi lige lade bremsen løsne. Jeg er ikke professionel damplokomotivskører i Train Simulator. Så hvis jeg laver nogle fejl, så må jeg virkelig undskylde mig. Bum. Skal der nogle lys på? Okay, man kan jo bare ikke få lys på. Okay, det er automatisk det der. Så lidt eller noget her. Jeg tror det er alt for tidligt. Nu ser du der vi kørte i det sidste video. Det der var ned til Shanklin. Og det er endnu mindre det her. Det skal nok blive sjovt at starte her. Op. Hvorfor er det så langt, så... Nå. Sådan der. Okay, det var bare fint. Jeg tror, der kommer et tog derovre. Det er rigtigt, det gør det sgu også. Jeg er bare tilbage. Skal lige holde den der? Jeg downloadede faktisk en lydpakke eller sådan noget til den der fra Railwix.dk, hvilket derfor lyder lidt anderledes. Så kører vi lige så stille ind. Vi skal ned på 2 km i eller mil i timen er det vel nu, sådan i England. Det skulle egentlig ikke ud som om, der er så meget vand tilbage. Så. Yes. Koble om på. You have successfully coupled to the front and can set off. Så bremsen fra og... jeg larmer bare han. Eller nej, okay. Thank you.
Hvad? Hvad? Nej, jeg fejlede det før. Nej. Long Arch Bridge, det er godt et kreativt navn. Haven Street. Ja, det er Wooten. Og her er vi. Jeg lige glemte at gå frem på Steam, så må jeg lige gøre det her. Be right back. Sådan der. Jeg havde virkelig kun det horn. Det er lige en af de dejlige horn, hva? Det var så lækkert. Det er også godt for en, at man glemte at gå frem på Skype. Jeg var virkelig ikke parat til at lave den her video. Nå, hun er riff. Jeg var ikke død, det var vildt. Okay, det vil jeg ikke se. Ja. Så, ind i tunnelen. Ashes and requests them, so if people are on the platform, you need to make a stop for them. Men siden at der står pick-up passengers, så må jeg vel ud fra, at jeg bliver nødt til at stoppe dem. Jeg kan se på sådan en rigtig klassisk jobbrotivs view. Det ser jeg sgu da egentlig lidt underlig ud, den her station. Åh. Oh. Jeg skal nok lige bremse. Åh. Oh. Åh oh, nej. Åh, oh, riff. Brems! Brems nu for... Kom nu.
I'm not going, Oh. Pis. Det var sgu da egentlig rimelig tæt på. Voice cracks. Some of people bought from Asia and are very grateful that you stopped. But there was who sold it. Let me go from my Asia to the start of. Det kører sgu for mig i dag, det ved jeg. Så jeg styrer på farten her. Det ser sgu da hyggeligt ud alligevel. Vi kører for hurtigt. Yeah, det er det jeg er bedst til. Lidt for sent alligevel, men det er okay. Sådan er det, ja. Tale om, som jeg havde i sidste episode, fordi at der talte jeg jo ligesom om det, der var sket, og der er ikke rigtig sket noget. Eller jo, jeg var med på Kenny's livestream, og jeg vil sige, det var en succes med Karl Mar, med Kenny. Synes, at hvis I ikke var med til livestreamet, I skulle se det, hvis I altså ville, over på Kenny's kanal. Railworks.dk. Husk også at abonnere til ham. Han har brug for det. Jeg synes det var en rimelig sjov livestream. For at være helt ærlig. Jeg sad faktisk og lavede mit eget scenarie, mens Kenny han spillede. Men jeg så godt nok mig selv spille. Fordi at Det gør man jo. Nej, ikke mig selv spille, hvad snakker jeg. Mit eget scenarie, at han spiller mit eget scenarie. Jeg synes, det var rigtig sjovt alligevel. Det er også dejligt at have sådan en chat. Man lyder og awkward silence. Så vi gider at være med til med i fællesskabet. Og ikke altid er sådan virkelig hyper. Eller hvad man nu skal sige, det er høj på sodavand. Som vi plejer med. Det er meget hyggeligt alligevel. Og jeg fik også en hel masse abonnenter, det er det vist. Det takker jeg virkelig for. Det er meget dejligt. Jeg håber, I ser den her video, for jeg vil virkelig takke jer alle sammen. Det er meget dejligt. Gik fra sådan 19 til
Hvad, 38, 39 er jeg på lige nu. Så det er jo meget dejligt. Det er et tidspunkt, hvor der går for en, men man glemmer at gå op langt på Messenger og så... Okay. Jeg gider ikke til at starte forfra, så det er sådan, det bliver. Det var det en flot rute, men det kan godt være lidt en lille smule kedelig nogle gange. Nu fik jeg en mere. Ja, der er ikke rigtig noget, jeg kan gøre. Jeg blev bare nødt til at vente lidt. Many people got off and on, with the guard checking their day rover tickets. You should wait until 15:26 to depart Haven Street. If you are already behind schedule, you can leave now. Det er 3 minutter. Vi ses om 3 minutter så. Så. Tilbage igen. Kun 10 minutter, 10 sekunder, til vi skal køre igen. Flot, Mads. Men ja. Så. Nu kan jeg lige køre. Ting.
tænkt mig at vide, hvad lygterne siger. Undskyld mig. Ved endestationen på vores dejlige hyggelige rejse her. Det er lidt for tidligt at begynde på det. Så. Bum. T. Sådan. Nå, men jeg håber, I kunne lide videoen. Meget kort, det ved jeg godt. Jeg laver måske snart en ny speedbuild. Jeg ved ikke, om den kommer op i dag, i morgen eller i overmorgen eller et eller andet, der kommer an på, om jeg vil. Okay. You have finished the scenario and driven the length of the line. But there was one or more failure along the way. Try again and aim to follow the instructions. Jeg fejlede måske en lille smule, da jeg startede med. Hallo. Ja. Incomplete. Vi ses næste gang. Håber, I kunne lide videoen. Like, kommenter, subscribe, abonner, og alt det der shit. Vi ses næste gang. Bye bye.